Lige nu står Europa over for den største flygtningestrøm siden 2. verdenskrig. I 1952 blev EU's flygtningekonvention vedtaget, og man fik dermed rammer og regler for behandling af flygtninge. Allahu Akbar. I takt med at borgerkrigen i Syrien forværres, flygter flere og flere herfra. Massive mængder af syriske flygtninge strømmer til EU's ydre grænser, hvor man ikke kan blive ved med at holde dem ude. Men det er ikke kun fra Syrien, strømmen kommer fra. Også klimaflygtninge fra Eritrea og Mali, og stadig folk fra Somalia, Sudan og Nigeria strømmer til Europa. Alligevel er det landene Libanon, Tyrkiet og Pakistan, som tager flest flygtninge. Alle lande, som er nabolande til de krigsramte områder. Danmark er et af de lande med den hårdeste asylpolitik. For at kunne søge asyl i Danmark, skal man betegnes som flygtninge ud fra flygtningekonventionen. Kunne meddele, at vi er nået frem til enighed om en opstramning på asylområdet. Det kommer til at gælde fra på fredag, når vi førstebehandler, og dermed også fremsætter lovforslaget i Folketinget. Og virkningen bliver jo forhåbentlig, at der kommer færre asylansøgere til Danmark. Det er jo vores helt klare mål. Men Danmark er ikke det eneste land med den hårde politik. Grænselande som Ungarn og nu også Polen har en stram udlændingepolitik og sætter EU's grundtanke med hårde ydre grænser og åbne indre grænser, når de opsætter store hegn ved grænsen til Europa på spil. Mai naptól 2015. szeptember 15-től kezdve az illegális határátlépés Magyarországon bűncselekmény, ahogy mától a határon épülő kerítés megrongálása is bűncselekmény, több év börtön és kiutasítás jár érte. Magyarország határait mostantól egy folyamatosan épülő kerítés, valamint több ezer rendőr és a magyar hadsereg védi. Magyarország rossz választás. Ásodhalom pedig a legrosszabb. Grækenland er et land i krise. Landet lider under offentlige nedskæringer og stor arbejdsløshed. Alligevel tager mange flygtninge vejen gennem Tyrkiet og sejler til det kaosfyldte land. Grækenlands placering, der er tæt på Tyrkiet og ligger op til resten af Europa, er en af de veje, mange flygtninge vælger på deres færd til EU. Men også på grund af Dublin-forordningen, som skal sikre, at behandlingen af en flygtning kun sker i ét land, bliver mange flygtninge sendt tilbage til det EU-land, hvor de først er kommet. Da Grækenland er et af de lande, hvor flest flygtninge kommer til, bliver de sendt tilbage, hvis de kommer videre op i EU og er registreret i Grækenland. Greek is not a country for the refugee people. In this island, the police and the government here don't care about us. Mister, close the camera. Syrians here, they just want the paper to get out from this island for Europe. Dog er lande som Tyskland og Sverige dybt uenige og forarvet over behandlingen af flygtninge. Es gibt keine Toleranz gegenüber denen, die die Würde anderer Menschen in Frage stellen. Es gibt keine Toleranz gegenüber denen, die nicht bereit sind zu helfen, wo rechtlich und menschlich Hilfe geboten ist. I want you to stay.